godmorgen og velkommen til en afdeling af Godmorgen Danmark, hvor der er musik på programmet. Det er der, fordi vi skal tale om Grand Prix-pigerne, i hvert fald en af dem, ikke? Jo, altså... Hende her, det er Emily DeForest. Hun har jo lige vundet både det danske og så også det europæiske Melodi Grand Prix, ikke? Så får man noget opmærksomhed. Det gør man nemlig, og det gjorde Soluna, altså hende her, det gjorde hun jo også for halvandet års tid siden, ikke? Ja, ja. Nu er hun så først ude med sit album nu. Tror du, hun er lidt træt af, at det først kommer nu, når ligesom der er en anden Grand Prix-stjerne, som nu har taget al opmærksomheden? Nej, det tror jeg ikke, fordi Soluna, hun var ikke sådan en Grand Prix-pige. Hun har besøgt os før. Altså, hun er ikke sådan en Grand Prix-pige. Jo, men på den måde, hun vandt jo og var glad for det og sådan noget, men har jo en lang musikkarriere med familie og alt muligt og sådan noget. Nu er hendes album ud, det skal anmeldes. Ja, og det skal det sammen med et islandsk band, der hedder Sigur Rós. Dem skal vi også anmelde. Lige præcis. Ja, det hedder hvad? Sigur Rós. Knap halvandet år siden, der havde vi alle sammen den her sang på hjernen, og det var da Soluna Samay, hun vandt det danske Melodi Grand Prix med netop sangen Should Have Known Better. Og nu er hun så klar med et helt album. Det skal vi kigge nærmere på, og det skal vi dig sammen med dig, Simon Sandfeldt. Godmorgen og velkommen til. Vi skal også en tur forbi Island og har anmeldt Sigur Rós, men lad os starte med Soluna her. Hun som sagt ude med... Har du set dagens tema? Ja, det er sort og hvidt. Altså, man udgiver åbenbart sort-hvide plader her i midt juni. Ja, det gør man godt nok. Der er ikke det samme på dem, vil jeg bare lige sige. Nej, det er nok også meget godt. Soluna, som er... Hvis der nu er nogen, der skulle have gemt sig væk de sidste halvandet år, tænkte, hende har aldrig hørt om før. Hvem er det nu, hun er? Kan du så ikke lige gøre os klogere på det? Jamen, hun er jo først og fremmest vinderen af Dansk Melodi Grand Prix 2011, som du sagde, og det er hun med den sang, vi lige hørte der. Ja. Og det er jo stort set, hvad vi har af track record på Soluna Samay. Hun har i efteråret udgivet en single, Humble, som har haft sådan moderat til god radiosucces herhjemme. Men i virkeligheden så er hun et miskmask af schweizisk mor, guatemalsk far og nogle teenageår på Bornholm. Soluna er ud af en rigtig musikerfamilie. Hendes far er musiker, men på sådan en gademusikant-måde. Og har brugt sine somre, hele sin barndom og ungdom på at rejse rundt i Europa og spille. Og det er måske værd at holde fast i, når man begynder at lytte til den plade, hun giver dag. Hvem er det, hun har i ryggen? Fordi hun har jo allieret sig med nogle gode folk. Ja, hvis man kigger på den her CD, så står der Reach bag på den. Og det er simpelthen den første plade fra Remy and Chief. Og Chief, det er Chief One. Og det er jo to meget entreprenante musik her til land, som lavede Melodi Grand Prix-nummeret sammen med Soluna, blev bedt om det her Danmarks Radio, og blev så overvældet af den, hendes stemme og hendes sådan lette tilgang til musikken, at de sagde, det skal vi lave en hel plade med. Og det er så det, der er sket her. Og det har de så gjort, og den er her. Og vi skal da også lige høre et nummer fra den her plade. Hendes nye single, den hedder L-O-V-E. Den lyder sådan her. Love. Det lyder som noget, der godt kunne gå hen og blive sådan en sommerhit, det her. Er det sådan, hele pladen lyder? L.O.V.E. er den mest optempo, men den friske tilgang til det, og den måde, som Soluna ligger på tracket her, med en ubesværlighed og samtidig synes jeg sådan, det kan i stemmen, det kendetegner hele pladen. Generelt er det lidt en blandet landhandel. Debutplader, de kan enten være sådan meget stramme på én ting. Man for eksempel så det med Lucas Graham i sidste år, det er så meget en ting, hvor andre kan være en lille smule sådan fragmenteret, fordi de skal finde ud af, hvad de kan, og tit kan de så meget, de unge mennesker. Og en af dem, der kan meget, det er altså Soluna Samay. Men spørgsmålet er så, fordi det er jo halvandet år siden, at hun vandt Grand Prix, og så er der jo lige kommet en anden Grand Prix-stjerne, der har overhalet hende indenom, som også lige tog det europæiske, altså Emily DeForest. Kommer det til at give bagslag for hende, at albumet først kommer nu? Altså man kan sige, at det har jo ændret optikken på det her, Emily DeForest vinder det europæiske, fordi nu er det hende, par excellence, der har Grand Prix-trøjen på, førertrøjen på, og nu kan vi måske tillade os at glemme, at Soluna Samay har været med i et Melodi Grand Prix, har vundet det. Nu hænger den på Emily DeForest, og nu kan Soluna koncentrere sig om at være den artist, som hun skal til at være, som jeg synes, hun har. Hun virkelig har potentiale til at blive. Så kan det måske ligefrem gøre noget godt for hende, at albumet kommer ned? Ja, det tror jeg. Nu skal den ikke hænge på en anden Grand Prix-vibe. Altså, jeg er lidt nervøs for, at man kan overse Soluna Samay lige nu. Vi skal til at gå på sommerferie, vi skal til, og der er en anden 22-årig pige også nu med sådan lidt sjovt look, som kører, altså Emily DeForest.
Og det vil jeg gerne advare imod. Man skal ikke overse den her plade. Nej, skal man, fordi det kommer faktisk lidt bag på mig, at du så pjattet med det her album her. Fordi jeg har nemlig det kommer også lidt bag på mig. Ja, jeg har nemlig logget ud af, hvor mange stjerner faktisk, at du vil give. Og der tænkte jeg nok, Simon Sandfeldt, den var alligevel spids i det, hvor mange stjerner skal den have. Den skal have 4 stjerner. Ja. Ja. Og det skal den, fordi jeg tror faktisk, at Soluna Samay har et kæmpe potentiale. Og jeg tror også, hun kunne få sig et kæmpe publikum, hvis de rigtige mennesker lytter til det her. Så vi skal ud i folk, som kan lide Tina Dickow, når hun er i godt humør. Vi skal ud i folk, der kan lytte til en Falula-plade. Vi skal ud i folk, som måske ikke har været helt afvist over for Nabi. Og nogle af de her andre kvindelige kunstnere, vi har herhjemme. Jeg tror faktisk, folk vil kunne lide Soluna. Og, så giv den en chance. Og det kan man jo faktisk gøre her i morgen tidlig i Godmorgen Danmark, fordi der kommer hun faktisk og spiller det nummer, som vi lige hørte, L-O-V-E. Så godt. Så langt, så godt. Så Sigur Rose, dem kan man opleve på Roskilde, og Soluna kan man opleve her i Godmorgen Danmark. Så fint fik vi den rundet af med 4 og 3 stjerner. Ja. Simon Sandfeldt, tak fordi du kom.